H2. Ambulance H2 på vej til Jarmers Plads. Min ungdom, da jeg var i din alder, var jeg forhindret af krig. Hvor gammel er du i dag? Hvad? Hold kæft, og det træder jeg så gammel. Nå, altså, da jeg var 20 år, jeg blev 20 år i 1940, da krigen kom. De fleste brande bliver heldigvis slået ned, før de bliver til katastrofer. Men vi skal være forberedt på alt. Vi har hele tiden realistiske øvelser. Her gælder det brændende olie. Alarmcentralen. Det er det svar, man får, når man drejer 000 i Storkøbenhavn. Så er man straks i forbindelse med den nærmeste brand- og ambulancetjeneste, eller med politiet. Til fra Yrsavej. Ja, hvad er der sket der? Nej, det er ikke rigtigt. Det er fra Helgesvej. Der er ikke nogen indgang på Yrsavej. Er der indkørsel der fra Yrsavej? Nej, fra Helgesvej. Er det ikke fra Helgesvej? Der er altid en mere, der lytter med. Og endnu før samtalen er til ende, har han varslet det mandskab, der skal afsted. Telefonnummer, de benytter. De siger 4 34 40 02. Ja, vi skal være der. Begge to, ja. Og det er kørsel 1, Frederiksberg svømmehal, tilkørsel fra Helgesvej. Kørsel 1, Frederiksberg svømmehal, ja. Tilkørsel fra Helgesvej, og det er til skadekomst. Ja. For det hele kan fungere, må der altid være mandskab til rådighed på stationerne. Og det er der. Ja, det er helt til. Kom her. Og vi forsøger nu at få antændt de 2 brandfarlige væsker. Først prøver vi med petroleum. I ser selv, at man holder tændstikken helt ned til overfladen og holder den stille et øjeblik, er det ikke til at få antændt petroleum. Nu prøver vi med den anden skål, hvor der er benzin, og det overrasker ingen, at vi får en antændelse øjeblikkeligt. Ja. Kom, vi skal lige ind med dukken og lægge her. Willum, nu kommer det med den jernbælge. Du vil lige lægge den her. Ringmose, vi har den blikkasse, den illuderer vi, at det er et skab, der er faldet ned over vedkommende. Bare ned over her. Okay. Jonsen og Hjort, kom lige med Hjort. Nej, ikke under der, vi kan ikke diskutere ham. Bare ind over her. Og så vi skal skære derude. Og vi er klar med borgen herovre. Brandmester Petersen er klar med sprøjten. Hvis der sker noget. Sæt armen op her. Alarmcentralen. Ja, det er her. Alarmcentralen. En person i vandet. Hvor er det sket? Ja, overhænge. Lange linje. Hvor nærmere på lange linje? Lange linjemålen ved Isbjørnen. Ja, må jeg bede om telefonnummeret, de taler fra? Øbro 300. Vi skal komme til lange linjemålen ved Isbjørnen. Ja.
Det er pionererne, vi lytter. Opkald pionererne. Person i vandet, lange linjer ved Isbjørnen. Pionererne har forstået. Vi kører til lange linje ved Isbjørnen. Person i vandet. Læg lidt mere på den ene, så han får ladet. Ja. Og du passer på hans hoved. Den skulle højt. Så. 1, 2, 3, 4 skifter. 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 Vi kan godt lægge over på båren. Ambulance Østerbro. Ambulancen på vej til KH og har læge og patient i vognen. Slut. Det er liv og død for os, om røgdykkermaterialet fungerer, som det skal. Selvfølgelig har vi værksteder, der jævnligt gennemgår det hele. Men hver mand har ansvaret for sit udstyr. Hver gang man møder på vagt, starter man med at kontrollere sit apparat. Vi kan snuse os frem til utætheder. Det er ikke bare det at lære sig at ånde med masken på. Det er også at kunne slæbe det, man skal, midt i al varmen og røgen. Der er sand i sækken på nakken, for uden alt det apparatet og udrustningen vejer. Det gælder om at skynde sig langsomt for at kunne klare det.
Det er også ham Jakob der. Ja, det er vildt, du. Hvad? Ja, det er vildt, det der. Ja, den er ikke rigtig klog. Han har sovet i sit lille bønne hoved. Der er rigtig udsigt heroppe. Alarmcentralen. I hvilken kommune? I København. Hvad er adressen? I Frihavnen. Hvad er det, der brænder? I Parkhus 8. Hvilket telefonnummer taler de fra? 158302. Alarmcentralen. Vi skal komme til Frihavnen, Parkhus 8. Hallo. Frihavnen, Parkhus 8. Frihavnen. Det er et af de områder, hvor der er speciel fare. Vi sender straks 2 stationer. Det er Frihavnen Parkhus 8. Det er Frihavnen Parkhus 8. En udrykning består af 7 køretøjer. 2 sprøjter, 2 stiger og specialvogne.
Brandvæsenets opgave er at redde mennesker, dyr og værdier under ildløs. Menneskene kommer i første række. Du kan godt omgås almindelige brandmænd. Jeg kan omgås alle mennesker. Ja, det er jo ikke altid lige stuerent, alt det der kommer jo. Nej. Det er ikke bare at bekæmpe brande. Det er nok så vigtigt at hindre, at de opstår. Brandvæsenet går vagt, hvor mange mennesker er samlet, og tages med på råd, hvor der skal bygges nyt, så alle kan føle sig trygge. At være brandmand er at være fagmand, og faget kræver, at man altid er klar. Vi skal have assistance af en stige, en sprøjte, en tænder og vagthavende chef. Stige, sprøjte, tænder, Strandgade 25, Brandstedet. Stige,